Din far på det her tidspunkt, der han er også medlem af Bandidos. Mm. Hvordan bliver man behandlet af de andre rødder i byen, når man for eksempel du ved, er i byen på det lokale diskotek? Det var egentlig der, det sådan rigtig startede. Fordi man kan sige, nede på landet vidste folk jo, hvem jeg var. Og der var ofte ikke så meget ballade andet, end hvis folk kom udefra, så skulle de jo have nogen på skallen. Ja. Sådan var det typisk. Så det var helt åndssvagt, ikke? Fordi hver gang der kom nogle nye udefra, så i stedet for at sige, jamen hey, velkommen, så endte det bare med, at vi skulle have tæsk. Så tror jeg, det var overalt.